Det er ikke sikkert, at de gør det som en koncert. Jeg tror bare, han gør det på et lidt andet tidspunkt. Men han står på et tidspunkt. Vi skal se den. Think about the We should see the new generation and the thing that we want to make it a better place for children. and our children's children. So they know that there's a world for them. They're so Det skal være færdigt. No!